Hexers? Yeah, unsuckable. Ja, den! Nej! Ha! Det var alla med kick på det. Jag vill inte sånt. Kom. Kom. Det yes. Så att det är den här. Klar. Kan du lære til noget mere til mig? Vi
så hørte jeg, hvordan det er helt sådan lidt samtidig. Det var det faktisk. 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 Det var jeg kan lige stille det af. Og så har alle klar. Helt forskellige former for, hvordan reglerne er.